Bismillah, walhamdulillah, wa wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kære bror, højt respekteret søster i islam, for Allah subhanahu wa ta'ala skyld stop op for et moment. Lad os kigge lidt indad. Kig på dit liv. Kig på din hverdag. Kig på din mål og dine visioner. Lad os reflektere over vores liv, som meget snart vil ophøre. Bære brødre og søstre, hvor er du på vej hen? Hvor er vi på vej hen? Hvad er dit fokus med dit liv? Hvad bestræber du dig efter? Mange af os, subhanallah, mange af os lever, som om vi aldrig skal dø. Vi har glemt, at vi befinder os midt i en test. Vi har glemt, at vi i en test. Vi har forelsket os i dunja. Vores mål, vores visioner, alt hvad vi bestræber os efter, er næsten blevet dunja. Vores mål og vores visioner er blevet dens velstand, dens rigdom, dens penge, dens modsatte køn, huse, biler og så videre og så bærede brødre og søstre. Vi er helt optaget af dunja. Vi har ikke denne fine balance mellem dunja og akhira, som en muslim skal have. Du skal have din nasib af dunja, absolut du skal. Men du skal ikke forelske dig så meget i dunja, at du glemmer dit rigtige hjem, nemlig din akhira, som du vil forblive i for evigt. Vi elsker dunja højere end alt andet, subhanallah. Vi har glemt, at vi meget snart skal vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Vores handlinger, vores handlinger og vores hverdag viser for alvor vores prioriteringer bag brødre og søstre. Men prøv at lytte godt efter. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, den bedste person, som nogensinde har gået på denne jord. Ham, som dedikerede sit liv for det bedste for du og jeg og hele menneskeheden. Profeten alaihi salatu wa sallam, han advarer os. Han advarer al-mu'minin ved at sige, لو أن لابن آدم واديا من ذهب بس منسك بس آدم سن بس دو بس جاي أو ألا إن بيا سكو أي هيل تيل فلت أكل آين هيل تيل فلت أكل يعني فليا كبرات كيلومتر فلت مكول أحب أن يكون له واديا سلتها بل أنسك أتهن هذا تو سلتها بل إك مت، هم بالأنسك أتهن هذا تو تيل فلت مكول وبس يا بروفيد صلى الله عليه وسلم ولن يملأ فاه Og intet, men absolut intet, kan fylde hans mund, illa turab, undtagen jorden, undtagen gravens jord. Intet kan med vores lyster. Intet kan mætte vores træng til mere, bærede brødre og søstre af dunja, for uden hvad? Gravens jord, subhanallah. Du vil aldrig nogensinde blive med for uden når du kommer ned i din grav, og du vil møde gravens jord. Bærede brødre og søstre. Selv et kæmpe område på flere kvadratkilometer fyldt med guld vil ikke være nok til at mætte din lyst efter mere dunja. Mere rigdom end den rigeste person i hele verden besidder. Mere rigdom end den rigeste person i hele menneskehedens historie har besiddet. Bære brødre og søstre selv, der vil man ikke være med, man vil ønske mere. Hvis mig, dig og alle som ser den her video skulle samle vores indkomst og samle vores indtjening selv, der vil vi ikke engang kunne besidde den rigdom man Allahu Akbar. Så ved, du vil aldrig nogensinde kunne blive mødt af tilegnelse af dunia. Men på trods af, at vi kender denne realitet, bærede brødre og søstre, så arbejder vi hårdere på vores dunia end vores akhira. Vores akhira er nemlig vores rigtige hjem. Giver det nogen mening, i Giver det nogen mening at prioritere et liv på maks 100 år over dit rigtige hjem, som vi var ved for evigt? En evighed kontra 100 år.

paladser og så videre så videre sammenlignet med al akhirah er ligesom mængden af vand, man vil få, når man døber sin finger i for Falyanzur bima yarja'a. Se, hvad den vender tilbage med. Kan I se, denne ene dråbe, subhanallah, denne ene dråbe bærede brødre og søstre, er dumme. Hvorimod resten af hadet, er al som det var ved for evigt. Selv hvis det var det her glas, vi snakker om, ville det give nogen mening, at prioritere en enkelt dråbe over glasset? Absolut ikke. Hvad så, hvis vi snakker om et oceanbæret, brødre og søstre? Hvad så, hvis vi snakker om et oceanbæret, brødre og søstre? Der venter os et ocean derude. Så selv der bærede brødre og søstre vil ikke give nogen mening, at man prioriterer dunja over al-akhirah. Så har dit fokus det rigtige sted. Og selv ikke hvad der er evigt. Selv ikke din akhirah for en eller to dages dunja, bærede brødre og søstre. Og vær påpasselig. Vær påpasselig for dunja og den snudsel, den trækker i dig. Og det gør til profeten, sallallahu alaihi wasallam, da han sagde, inna li kulli ummatin fitna, der er sandelig en fitna, der er sandelig en prøvelse for enhver nation, hvor fitna ummati, og min nations fitna, gæt hvad den er, gæt hvad din og min fitna er, hvor fitna til ummati, er mal, Er rigdom, Er ejendom, besiddelse af dunja. Lad mig være ærlig, bedre brødre og søstre, mange af os vælger dunja frem for al -akhirah. Mange af os vælger en eller to dage frem for en evighed. Kom til masjid. Kom til en hvilken som helst masjid. Og se hvordan masjid ser ud. Der tamam, vi har lukket lige nu på grund af coronatiderne. Alhamdulillah en nødvendighed. Men normalt kom til en masjid og se hvor mange der prioriterer akhir over dunia. Ved og søstre. Kom til Fajr og se hvor mange der er i masjid. Og subhanallah. Jeg kommer i tanke på en ting. Når det er at vi skal på arbejde subhanallah. Vi står klar som soldater. Står klar som soldater. For en eller to dages her ja. Men når det kommer til en evig akhir, hvad gør vi? Prøv at forestille jer, brødre og søstre, at jeg som værende imam med masjid, jeg uddeler blot 1000 kroner for at komme til Fajr i morgen. Ja? Normalt folk de kommer ikke, men jeg uddeler 1000 kroner, ja, når der er de her til over, for at komme til Fajr. Prøv hvad tror jeg der vil ske? Jeg lover dig, at masjid den vil være fuld. Hvorfor? Fordi der ligger 1000 kroner for enden. Men profeten så selvom ved du hvad han siger? Han siger, at de to raka'a sunna afajr. Af de to raka'a sunna afajr. Af Jeg snakker ikke om farts, som er meget bedre. Men derimod, de to raka'a sunna er bedre, er mere værdifuld end dunya. Og alt, hvad dunya besidder. Ah, hvad gør vi ved det, når vi hører det her? Har vi ikke hørt de her beretninger mange gange? Ved vi ikke de her ting? Selvfølgelig, vi kender til det. Ah? Men kommer vi til masset? Hvad er vores prioritering? Dunya eller al-akhira? Al hvad bruger søstre? Sørg for at have fokus det rigtige sted. Sørg for at have fokus det rigtige sted. Dit liv det er ligesom et timeglas. Ej, ah, I kender timeglasset. Når det er, at du vender den om, sandkunde, det begynder at sive ned. På hver evigste sekund, så mister du en del af dit liv. Og hvem ved, måske vil dit liv ophøre meget snart. Så har fokus det rigtige sted, bedre på dig, søster. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger al -Quran, wa man dunya, illa al dunya sig i Al-Quran, وَمَنْ حَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ Og hvad er denne dunja for uden en midlertidig falsk nydelse?

hvor du vil være konge af dunia ridom, og al dens rigdom og al dens ejendom og al dens velstand. Gange med 10, subhanallah. Bære brødre og søstre, må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os blandt ahlul jannah. Må Allah subhanahu wa ta'ala gøre os blandt dem, som holder fast i din igennem hele vores liv. Som opretholder din, og som husker, at vi befinder os midt i en test. Og lad ham gøre os blandt dem. Og må Allah subhanahu wa ta'ala gøre blandt dem, som han er tilfreds med, når det er, at vi står på yawm al-qiyamah.